Ja, nu hvis I følger helt vildt meget med på min YouTube-kanal, så er klokken 19, der så I den sidste film med Gnist. Og heroppe bagved kan I se, hvad klokken den er nu, mens jeg står her med kameraet. Og nu hvis I ser den her film helt frisk, så er klokken 8. Og fordi jeg laver den her lille film, som kommer som nummer 2 film i dag, det er så fordi, at i morgen så kommer der en film igen. Helt ny, næsten måske. Klokken 19, tror jeg. Måske først klokken 20. Om alt det, som jeg har gået og pillet med her i weekenden. Og i dag så har jeg haft meget travlt, for jeg har gået her i værkstedet hele dagen. Og lige nu der holder der faktisk ikke mindre end 2 biler og 1 traktor her i værkstedet. Og der er sket rigtig meget her i værkstedet i dag. Og nu hvis I er nysgerrige efter at se, hvad der er sket her i dag, så kig med søndag aften der. Fordi så kan I også se, hvad jeg har lavet i morgen. Det lyder forkert. Ah, I ved nok, hvad jeg mener. Og husk nu, tommel op! Yeah.